Han ligger ned. Det gør han ikke? Jo. Rækker ham i tårnet. Sindssygt. Der var han. My mate is outside. He's coming from the outside now, yeah. Easy. Du heal. It heal. Heal. Hold kæft, jeg det blev ved med at blive mollet her. Hvor er det fra? Hvor er det Yeah, too fucking obvious, idiot. Too fucking obvious. Oh, yes, han var bag bagerste hus her. Ja. Jeg hører dem. Han er der. Han løb lige ud i den. Hvad for en tag? Hvad der? Åh! Han tipper mig. Han højer for mig. Der, vi træder, vi træder, vi træder. Sindssygt. På vores side. Ja, det her over. Bag det her hus herover. Op! Sindssygt. Jeg ved ikke om det var ham der... nej, den anden er ved væggen, den anden er ved væggen. Kirken eller? Ja tak. Jeg tager lige... Ja, jeg healer også. Jeg pusher dig. Han er ved væggen. Han går for sin mate. Ah, nej. Nej, han er udenfor. Fuck. Nej. Are you kidding me? Hey. Jeg skæmmer sig over.
nice. I luften. Knock up, han ligger nede på jorden. Og en er kommet op til os nu her. Stopper. Ja, ja, vi fik ham. Nice. Øj, en hernede. To hernede. Fuck, de har bare lagt sig ned. De er low as fuck, de er low as fuck, de har bare lagt sig ned. En til. Han er low, han er den.
at the buggy on my team. I'm gonna try to get it. I got a car here. You should still have one weapon on the right. Fucking shotguns.